tydeligt svare. Og nogle gange, hvis du har gjort tilpas meget for det, jamen, så er det egentlig nærmest for langt, at han så lige småtravler, ikke? Så de sætter i gang. Ja, ja, for det er vi ikke for. Ja. Og det skal altid sætte i forhold til hinanden, ikke? Så du sætter den reaktion, hvis du faktisk med den svare, det er det også, du gør. Den behøver ikke være så stor, så det får også lige fra, eller måske intensivere det, eller karve med det, eller hvad du gør, så du får at optimere, ikke? Så derfor er det nogle gange, at siger, her på den, og det er godt, at den her stykke, der er det faktisk ikke længere nok bare at spille, der må han godt lige tage pause. Så vi ved jo lige, at den gik igennem den besked. Sådan. Men så bliver jeg jo lidt nødt til at korte ham lidt op også til. Hvad siger du? Så bliver jeg jo nødt til at korte ham lidt op også. Ja. Ligesom laver man nogle vekslinger deri, ikke? Så du bare, altså, man kan jo sige, at du har alle muligheder, hvis du har til det. Du er både bordet til stede, du er bordet lidt og på nøgle. Lige til sådan et problem der, hvor man får en løsning på. Der melder en sted, der er en god løsning. Men ellers også den, hvor du faktisk en løsning for en eneste. Eller du vil se, at den faktisk den skulle. Ja, det kan klare det. Ja. Altså, jeg vil sige, hvis man bruger elementer fra det, og passer på ikke at overdrive, så er det godt. Altså, der er ting i det, som er godt. Men man skal virkelig passe på, at det ikke bare bliver netop underhalsen op, ikke? Altså, at løfte op. Men selve som princippet i, at du egentlig har et signal, der får hesten til sådan at ramme sig op og folde sig ud. Ja. I stedet for et signal, der ligesom ligger lidt mere bagud eller nede, ikke? Ja. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Tit, når man så ligesom har en stor løb, så snakker man løbende, vi holder 5 til sin maks. Og så er det jo ikke længere, at det ikke bare er om, jeg vil gerne løbe ud, men vi har med et signal, som er næsten til at bremse og rejse op på den måde. Det er det, man skal se forskel. Ja, man er ikke helt ud op. Ja, det er faktisk helt den version, skal have for sig, den så tøller. Altså, at det bare skal komme op, altså at det bare skal bremse, eller... Ja, du indlærer det egentlig som et bremsesignal, ikke? Sådan som du siger, når du bare lige løfter begge hænder en lille smule her, så bremser den, og samtidig med at den bremser, så føles det som om, at altså man kan kalde det en vægtstangsbremsning, ikke? Det er det, du ligesom siger, når hovedet rejser til forparten lidt og lægger vægten lidt tilbage. Og så belønner du på det, så sænker du ligesom hånden igen, ikke? Og hele tiden, så kan du sige, at hvis den krøller, så kan du gøre det, fordi du egentlig lærer, at den skal komme frem med næsen. Så. Ja. Og så forsvinder det ret hurtigt, fordi ret hurtigt finder han så teknikken til at gå op uden spænding. Ja, præcis. Når der ikke længere er nogen grund til at spænde over det. Ja. Sådan her. Og så er der en anden ting i det også, at hvad vi ligesom gør med vægten samtidig med, at vi løfter hænderne lidt, kan også være meget forskelligt. Fordi hvis man kommer til at bruge sædet,
den der gør en rigtig stor forskel også. Så det er ikke bare et spørgsmål om, at vi indlærer brems. Der er et eller andet sted nogle nemme ting i det. De lærer det nemt, synes jeg, i forhold til mange andre bremseteknikker. Så og det eneste, du egentlig bruger jo, når man siger kraften, det er din egen arm. Løfte din egen arm, og det er alt, selv og igen. Så egentlig så er det ikke noget, der på nogen måde inviterer til spænding. Og nu hvis du skulle trække tøjlen eller tilbage ud, det er hurtigere. Og så bare giver det udtryk igen her rigtigt. Og gentager det så igen.
lidt igen. Og så lidt for fint igen, ja. Og så lidt. Og så vil du lige forestille dig, hvad det gør, han vil give ham om i ekstra en gang. Ja. Så har han sådan lidt. Og lidt igen. Og den her. Det er også mere overstillet. Og han får sin frie fornemmelse. Ja. Så lidt igen her. Og så når han sådan har gjort det godt, og du føler ham, så bliver han egentlig sådan lidt mere oppe. Uden at det gik ud over ryggen eller nakken, og uden at der kom underhals på. Ja. Så får man, ja. Og så er der bare strække sig frem. Der er lige lidt op, faktisk. Der kan man ikke gerne. Ja, der kan man lidt ned, hvad jeg ved. Ja, det var det. Der har så bare lidt op igen, ikke? Så du siger, ja, og så belønner du faktisk for fornemmelsen af, at han lige åbner galagen lidt op. Ja. Sådan. En gang til, den løfter hånden let. Og belønner, hvis du fornemmer, at han... Sådan, ja. Han åbner galagen. Og så ellers forlænger du derfra. Fordelen er jo, hvis ikke han har oplevet det signal før, så er fordelen jo, at vi selv bestemmer, hvad du vil have til problemet med. Ja. Så derfor, hvis vi fokuserer på, at på det signal her er nærmest første prioritet, at han ikke lukker sin ganage for hårdt, ja. Så er det bare det, vi belønner mig på, ikke? Ja. Prøv på at forstærke det her med, at man egentlig åbner ganagen lidt. Ja. Ja. Godt. Ja. Og så en overgang. Ja. Det er en anden måde at lægge signalet på, ikke også? Og jeg kan rigtig godt lide at ride på sædet. Altså, jeg er helt vildt med, når jeg bare kan sidde og være passiv i hånd, ikke? Men nogle gange, så skal man bare ligesom også kigge på, jamen, hvad er lige den hest der, eller hvad er udfordringen lige her, ikke?